I dag skal vi så have om bølger. Det er et nyt forløb, som vi skal i gang med, og vi vil bruge det meste af resten af året på det. Men i dag, de helt grundlæggende ting. Hvad er en bølge? De to former for bølger, longitudinal og transversal bølger. Hvad kan man måle på en bølge? Og der skal vi have begreberne udsving, amplitude, bølgelængde, periode og frekvens. Og endelig skal vi sige noget om bølgers hastighed. Hvis vi starter med, hvad bølger er, så har jeg her et eksempel på en bølge. Det kunne for eksempel være havet set ovenfra, hvor bølgerne kommer rullende. Eller det kunne være lydbølger, der bevæger sig gennem luften fra din højttaler og hen til dit øre. Og vi kan se, at bølgerne de bevæger sig fra venstre mod højre. Stille og roligt. Men hvis vi ser på en enkelt prik, så læg mærke til, at den bare bevæger sig frem og tilbage. Og det er tydeligst på den røde prik, men man kan også følge enhver anden prik og se, at alle de enkelte dele af en bølge kun bevæger sig frem og tilbage, mens bølgen som helhed bevæger sig i en retning. Så bølger er energi, der bevæger sig igennem stof. Det er ikke stof, der bevæger sig. Hvilket jo er meget praktisk, eftersom hvis det var luften, der bevægede sig væk fra mig, når jeg talte, ville jeg snart være nødt til at stoppe, fordi jeg fik åndenød. Og når man skal beskrive bølger, så er der for eksempel havbølger, der går op og ned, eller luftbølger, hvor det jo ikke er noget, der går op og ned, men derimod et spørgsmål om, at luften er tæt eller ikke tæt. Luftmolekylerne er tæt sammen eller ikke tæt sammen. Og vi har 2 ord til at beskrive dette fænomen med, og det er longitudinal og transversal bølger. Og det kan vi så se på denne lille film, at transversal bølger, det går op og ned på tværs af bølgens udbredelsesretning, mens longitudinal går langs med bølgens udbredelsesretning. Vi kan dog tegne longitudinal og transversal bølger på samme måde. Det kan vi se heroppe, hvor vi altså har her som en graf, der viser det vi kalder udsvinget, og hvor det for en transversal bølge er det fysiske udsving, mens det for en longitudinal bølge er et udtryk for, hvor meget fjederen er presset sammen. Så her er fjederen meget presset sammen, her er fjederen lidt presset sammen. Vi kan i det hele taget snakke om en masse mål på sådan en bølge. Og det kan vi se her. Hvis vi har en bølge, så kan vi snakke om, der for det første er udsvinget. Og udsvinget, det er sådan fra midterpositionen og op til bølgen. Og det ændrer sig hele tiden. Og regnes i øvrigt med fortegn. Hvis vi for eksempel har så meget her, det vi svarer til 1, så vil det der være 2, så vil det her være
minus 1 og minus 2. Så hvis den er udsvinget af plus 1 her, er det minus 1 her. Hvis vi så tager, lige tage, at udsvinget, det er altså det, vi har skrevet med grønt. Hvis vi så tager det maksimale udsving her, så er det det, vi betegner med amplituden. Og amplituden er en konstant størrelse, når vi snakker om bølger. Og der kan vi så også her indføre 2 ord, eftersom vi kan snakke om, at vi har en bølge top heroppe og en bølgedal hernede. Så vi kan også sige, at amplituden er halvdelen af afstanden fra top til dal. Den næste størrelse, vi skal snakke om, er bølgelængden, som bliver beskrevet med det her græske bogstav. Det kaldes lambda, og hvis vi skal skrive det i formeleditoren, L-A-M-B-D-A, lambda. Og det er fra top til top på en bølge, eller for den sags skyld fra dal til dal, eller derfra, hvor bølgen krydser midten og går opad igen. Det er i det hele taget, hvor langt bølgen skal bevæge sig, før den gentager sig. Så her, hele tiden den samme længde. Og læg mærke til, at det her, det er, når vi tager et billede af bølgen. For eksempel, som vi også har taget et billede af animationen her. Vi kunne også snakke om, hvordan bølgen ser ud til et sted, men som tiden går. Og her er det lettest at vende tilbage til vores animation her. Og så lige tage et stopur med. For hvis vi nu bare står her langs og kigger langs den her linje her, så kan vi jo se, at bølgerne passerer. Perioden er, hvor lang tid det tager fra en bølgetop til den næste bølgetop. Og hvis vi prøver at tage tid på den her animation her, så fra nu til nu, 2,70 sekunder. Hvis man skal vide det mere nøjagtigt, kan man for eksempel tage 5 bølger, så fra nu 1, 2, 3, 4, 5, så 12,93 sekunder
om 5 bølger. Det vil sige, at perioden bliver 12,93 sekunder over 5, eller 2,586 sekunder. Ofte er det ikke så meget perioden, man vil kende på en bølge, men vi vil gerne vide, hvor mange bølger, der passerer per sekund. Og det giver selvfølgelig ikke så meget mening her, hvor det tager adskillige sekunder for en bølge at passere. Men hvis der kommer rigtig mange bølger, er det nemmere at tale om, hvor mange bølger, der passerer hvert sekund. Og det må jo være 1 dele med, hvor lang tid det tager for en bølge at passere. Så hvis vi skal finde det, der hedder frekvensen for denne bølge, så er det 1 dele med svingningstiden, 6 sekunder. Så frekvensen for den her bølge her er altså 0,39 hertz, hvor vi har, at enheden hertz er altså 1 dele med. Vi prøver igen. 1 dele med sekund, eller ofte også bliver skrevet som sekund opløftet i minus første. Så for at resumere, så har vi altså amplitude, bølgelængde, periode og frekvens. Sidste del af den her gennemgang handler om bølgers hastighed. Vi kan jo se, at det bevæger sig, så det er et naturligt spørgsmål, hvor hurtigt bevæger de sig. Og nu har vi ikke snakket om hastighed før, men hastighed er defineret ved, hvor langt man bevæger sig, delt med, hvor lang tid man tager om at bevæge sig. Hastighed har så symbolet V for velocity, og det er så ændring i strækning over ændring i tid. Og deraf får vi også enheden for hastighed. Enheden for hastighed er meter per sekund. Og hvis vi så ser på vores bølge her, så kan vi jo bare igen sætte en markering og sætte en markering til. Det her, det skulle gerne have været en bølgelængde langt. Og så kan vi jo finde vores stopur frem igen og se, hvor lang bølgen er om at gå fra her til her. Så vi starter ved en bølgetop der og der. Men det er jo sådan set allerede et resultat, vi kender, selvom jeg ikke ramte helt nøjagtigt. Fordi når en bølge har bevæget sig herhen, så er det jo netop der, hvor den næste bølgetop har bevæget sig til der, hvor den sidste bølgetop var. Og den tid, det tager fra en bølgetop passerer til en ny bølgetop passerer, er jo netop den tid, vi har defineret som perioden. Så hvis vi skal sætte ned her,
så har vi altså, at vores strækning, det er i en bølgelængde. Og når vi bevæger os i en bølgelængde, så er den tid, vi bruger om det, en periode. Så hastighed bliver bølgelængden over perioden. Og så er det så, vi skal huske tilbage på, at periode, det er 1 delt med frekvens, og omvendt er frekvens 1 delt med periode. Så hvis jeg laver om på det udtryk her, så kommer der til at stå, at hastighed er lig med, trækker bølgelængden ned foran, bølgelængde gange 1 delt med periode, eller at hastigheden er bølgelængde gange, har vi heroppe, netop frekvensen. Og den formel her, at hastighed er bølgelængde gange frekvens, er en af de formler, vi skal bruge allermest. Så den sætter vi i en kasse om, og husker, at den er bølgeformlen. Hvis vi skal have et regneeksempel med bølgeformlen, så kan vi jo vende tilbage til vores bølge her, og der er 3 cm fra bølgetop til bølgetop. Når jeg ser det på min monitor, så hvis jeg går ind i Inspire, så havde jeg jo, at frekvensen, den var 0,39 Hz, og min bølgelængde, den er så 0,03 meter. Altså er hastigheden lig med frekvens gange bølgelængde, eller omkring 1,1 cm per sekund. 0,01 meter per sekund er 1 cm per sekund. Der er nu en række opgaver i bogen, som jeg gerne vil bede jer om at lave. Og ser her, så er det altså opgave 8,1,1, 8,1,4, 8,1,6 og 8,1,7. Og hvis I ignorerer katten et øjeblik, så er det altså inde på den her side. Den her, den her, den her og denne her. I morgen vil vi se på begrebet interferens, som er, hvad der sker, når flere bølger er på det samme sted samtidig. Indtil da, pas godt på jer selv.